Velkommen YouTube. Det er minigamerne her. Vi skal snart lave en intro. Men håber I snart gerne vil subs og det hele like. Men i dag skal vi spille single player. Det er lækkert. Video i det selv. Okay, vi ses YouTube. Vi skal lige have lavet noget ting med. Ja, ses.